Nu, når vi havde flere butikker rundt omkring, så begyndte det lige pludselig at blive nødvendigt at sige, okay, kan vi få teamregistreringen, så vi kan sikre os, at folk møder ind på arbejde. Og lige så meget for de ansatte skyld, så de er sikre på, at de kan altid få registreret deres overarbejde. Før i tiden, der skulle jeg gøre det helt manuelt i hånden på Excel-ark, og så skulle vi sidde og trække data ind fra tre butikker, og det var et administrativt ekstra unødvendigt bøvl. Mit navn det er Michael Birk Jacobsen, og jeg er co-founder i Mondof Copenhagen, som jeg stiftede sammen med min bror for 10 år siden. Vi er sådan en custom tailoring virksomhed. Det er jakkesæt, der er syet efter mål, og skjorte efter mål, og generelt tøj, der er syet efter kroppen. Det er det, vi gør hver dag. Vi har tre butikker i Danmark, og vi står her i vores første butik i udlandet i Norge. PT er i gang med at åbne i Tyskland i Hamburg. Vi har valgt Quinyx, fordi at før i tiden der stod jeg for timeregistrering af det hele. Og det foregik på et Excel-ark. Det giver næsten sig selv. Excel-ark det var rimelig kedeligt og rimelig tørt. Og så valgte vi en løsning sammen med Quinyx, hvor de simpelthen stod for al vores timeregistrering. Det er dejligt nemt, og det er dejligt simpelt. Det er i hvert fald lidt af noget for mine skuldre, så det er næsten det vigtigste. Jeg kan roligt anbefale Quinyx til alle, som er i gang med at vokse eller har flere butikker og begynder at blive sådan et administrativt bøvl. Alle, der har mange medarbejdere, som skal styre deres timer og skal administrere timer, kan jeg roligt anbefale. Det bedste ved at bruge Quinyx, det er, at det er brugervenligt, det er nemt og det er sådan rimelig simpelt at forstå. Lige snart man kan bruge en iPad eller en telefon, så kan man bruge Quinyx. Når jeg siger, at jeg ikke tænker over det, så er det den største forbedring, der er. Det kører bare, og det er jeg super glad for.